Jeg vil gerne have lov til at byde velkommen til Fantasering i dag med Lars Nyberg, som står her ved min højre side. Lars Nyberg er kunstfotograf, men det har han ikke været hele sit liv. Men det kan han selv få lov til at fortælle lidt om lidt. Jeg har været lidt rundt og kigge, og jeg synes, det er nogle utrolig smukke fotografier, du har beriget os med i dag. Og det er jo så den sidste fantasering her i foråret. Men jeg synes lige, at jeg vil give ord til Lars Nyberg, så kan han selv fortælle lidt om sit liv og hvad der både er til at blive kunstfotograf. Gennem mit fotoarbejde har jeg udvidet min visuelle bevidsthed. Jeg kan se på de første ting, jeg lavede for mange, mange år siden og til nu. Jeg ser ting på en anden måde, og jeg ser også ting, og bare vi kører en tur med bilen, det behøver ikke være fotoarbejde, men jeg lægger mærke til ting, som jeg tidligere ikke har set. Og det har faktisk beriget mit liv sådan i all almindelighed, at man ser så mange ting, som man tidligere ikke har lagt mærke til. Jeg har taget sådan lidt forskellige billeder med. Der er noget arkitektur, og der er noget landskaber, og der er nogle nærbilder. Mit favoritmotiv for tiden er nok naturbilder, og gerne tæt på. Jeg prøver at lave billederne uden hvad man kalder uden tidslinje, det vil sige, der er ikke en reference til tid og sted. Derfor er der ikke nogen menneske med, der er ikke nogen biler med, fordi så vil man kunne se, nå ja, det der er en Ford Townsend og sådan fra 1964, eller hvad folk har tøj på. Jeg vil gerne, at billederne skal være sådan lidt eviggyldige, ligesom at man kan drømme sig ind i det. Derfor er ikke alle billeder helt skarp. Det er som med vilje, men vi tar nogle af arkitekturbilderne, der er sådan nogle rene linjer og andre flader, at der kan man godt have nogle skarpe billeder. Men jeg har også nogle billeder, som hænger længere ned, som er opblødt og ligesom softet, fordi jeg synes, det bliver mere spændende. Man har noget at gå ind og drømme sig til. Jeg kan huske begyndelsen, hvor jeg fotograferede og købte vi det her fotoblade. Og der var jeg så betænkt af de her store landskabsbilder, hvor det var knivskarpt fra den første meter til 3 kilometer u. Men så, efter at have kigget lidt på det, så synes jeg, at det dør lidt. Det var meget flot, men det var ligesom ikke noget at gå i opdagelse i mere. Så hvis I synes, at nogle af billederne hernede er lidt sløret, så er det meningen, at det skal være sådan. Hvis jeg skal fortælle bare om nogle enkelte billeder, så den lille showhistorie med, hvis ned på den væg der hænger det et billede af en guldsmed, som flyder på vand. Og det var en dag, hvor jeg gik ned ved vandet, og så får jeg pludselig syn på den guldsmed, og jeg troede, den var død. Og nu tager jeg 2-3 billeder, så opdagede jeg, at den levede faktisk. Den havde sat sig på nogle tråalger, og så var den sunket ned, og vingerne hænger så fast i vandoverfladen. Så skyndte jeg mig at tage den op og pille det her tråd af den, og så tørrede den. Så efter en kvarter, så fløj den, så det er altså ikke en død. Den levede faktisk videre. Når jeg nu kalder mig selv kunstfotograf, så er det nok fordi, det er fordi jeg laver ikke dokumentarfotografering. Jeg laver nogle gange om på naturen, hvis jeg synes, eller jeg skaber noget selv. Hen på den væg hænger det en skulptur af is, som er lavet på dem, og I kender nok alle sammen de her store sorter plastikmurbaljer. Der har jeg fråset en isskål i den her murbalje, som jeg har vendt ud og sat op på et bord, og så i løbet af de 10-14 dage, som den varede inden den smelte helt, så kan man nu tage mange billeder af det, så et af dem der. Det billede, specifikt med isgården der, det har jeg med til Danmarks Fotografiske Selskab. De har amatørklubberne, de har en gang om året et fotomesterskab. Og i år var det i Svendborg. Og det var første gang, jeg prøvede at sende noget billede ind. Og jeg var der så derhen om søndagen, hvor damerne var og skulle fortælle någonting om varför de har premierat i forskjellige bilder.
Og til min store glæde og overraskelse, så har jeg fået en guldmedalje for det bilde i kategorien farvebilde. Hvilket irriterede nogen, for de synes det var ikke så meget farve i. Men det var netop det, som dommerne sagde, de synes det var et meget, meget spændende bilde. Og at jeg ikke var faldet for den fristelse at lave det og lemne det ind i sort-hvid kategori og lave det om til sort-hvid. Jeg fik også et dommerdiplom for et bilde, som hænger, jeg tror det hænger længere ned der, det er nogle år kan det blive i regnvejr. Og det var en, det er sådan at dommerne skal være enige for at give det her guld og sølv og bronzemedalje, men hver dommer har også lov at give et diplom, hvis det er noget, som de specielt synes. Og han, som har gav mig det, han sagde, det var et bilde, som jeg ønsker, jeg selv har taget, og et bilde, jeg godt kunne tænke mig hængende derhjemme. Og det er rart at få noget respons på sine ting. Når jeg nu går rundt og kigger, så det vil jeg glæde mig at høre nogle kommentarer, hvis det er noget, I kan lide. Hvis nu folk har lyst, så kan du tage en runde, og så fortælle lidt nøjere. Ja, det kunne jeg godt. De tre billeder her er fra Island. Det er isbjerg, og jeg synes, det var så fascinerende, de farver, der var i det. Det bilde her, det er fra Niagara-vandfaldet i grænsen mellem USA og Kanada. Og det har jeg engang haft med til Art Nordic i København, en stor udstilling. Og der kom den mand, der købte to af mine andre bilder. Han sagde, du er godt nok modig, siger han. Niagara, det er nok verdens mest fotograferede vandfald. Jeg synes bare, det var så pænt. Ja, det også. Det er himlen og de der vanddampe, der stiger op. Så er det noget arkitektur. Og det er så bare som i al sin enkelhed, så nogle ting, jeg synes var noget pæne linje. Og det kan jo godt tåle, at det er skarp. I forskel til det der, som er lidt slørt. Og det bilde også, det er faktisk også fra samme sted. Så har vi noget vandfald. Her i, det er også i Island. Og det synes jeg har mange vandfald fra mange steder rundt omkring i verden. Jeg synes, det er sådan kraft i det. Det er også i Island. Det er nogle gamle huse. Det er faktisk en slags frilandsmuseum, som var ved siden af den skole, der var vi overnatte. Vi var på sådan en rundtur 14 dage. Og det bor vi på skolerne, fordi eleverne er jo så ikke i skolen om sommeren. Nej. Og der var det lige ved siden af, jeg synes bare, det var så flot. Ja, det er også. Men man behøver jo ikke tage så langt væk, nødvendigvis. Det åkerne, der hænger her, og også det billede der, det er taget hjemme i haven. Så det findes jo i den nære natur også, man behøver ikke nødvendigvis tage så langt væk for at se noget. Og det er også i vores vandbassin, og det er en, det her er vel en tavløje, er det ikke det? Ja. Og den er så faldet ned i vandet, den har jo egentlig ikke tid der, men jeg synes bare, det er så pænt ud. Grafisk. Det tema til den her fotokonkurrensen, det var vann. Og det her, jeg kallar det sådan en lille makrovannfall. Og det er et bilde, som er taget i den japanske have her på Fyn. Der er mange sådan små strømme, eller hvad skal man kalde det, små vandfald. Så det, jeg synes bare, at det var så flot med lyset, der spræller sig. Ja, den der, det har vi talt om, det var den iskål der, den er så stor. Jeg kalder den for King Arthur's krigshjelm. Jeg synes, det ligner sådan en middelalders krigshjelm lidt med det her, som ridende her på. Det billede, som hænger her, det er et af dem, som jeg kalder, ja, det er ikke skarpt, men det skal det ikke være. Nej. Det er et billede, det er, som jeg kalder et stilleben, og det er bare hjemme i vindueskarmen. Jeg sagde bare og kigge ud i haven, og så ej, hvor er det flot lys, og så fik jeg sat den op i vindueskarmen, og så synes det er en kaprifol. Ja. Og det var ligesom kaprifolen, som er den primære i det, så synes jeg, at det så bare så pænt ud. Så. En mytologisk
drage, som har blivit ramt av lynet. Og det er kun for sjov. Fordi jeg synes, at det ligner det sådan, de her japanske og kinesiske drager. Jeg ved ikke, om I kender det. Og det er faktisk, det bildet taget i New Zealand, og der var vi overnatte hos nogle majorer, og de lavede med, at vi gravede et stort hul i jorden, og tændte ild og lavede rigtig varmt, og så lagde det med ned, og så var det pakket sammen i noget kålblad. Og når de nu har taget maden op, som vi skulle spise, så fik jeg øje på det der, jeg synes, det synes jeg så er så spændende. Det lille bilde der, det er samme sted som de andre islandske huse, lige ved siden af. De to bilder, jeg har mange bilder af de fjerde, men det er faktisk, det var en dag, så var den, lå den død du i vores have. Og den var så flot i farven i fjerne, når man først kigger på det så tæt på. Så jeg tog en stor aluminiumsplade her, og så jeg bredde den ud, og tog en masse bilder. Så regnede det på den, og så kom det vanddroppe på. Jeg var over flere dage og tog bilder, den dog der, på alle mulige fasonger. For jeg synes, det var så spændende, de der linjer og vanddropperne, der lavede. De perler jo. Ja, de perler på. Fjern ved siden af, det er vores vandbassin, den er nok falden af, og jeg ved ikke, hvad for fuld, men den er så frosset. Det er ned under isen jo. Det billede, det hænger derovre, det er en julekaktusblomst, som jeg har lagt i vandbassinet, inden det bliver is, og så er den frosset ned under isen, så den er taget gennem isen. Og det er sådan nogle eksperiment, jeg går og laver. Så er det Dunhammar, og det, jamen, det er der i Ådalen, der hvor vi bor, ned til åen. Og jeg synes bare, det var mulys, som jeg kan se, og jeg synes bare, det så så pæne ud. Jeg kan også rigtig godt lide at tage billeder om vinteren, fordi der bliver sådan ro i billederne om vinteren. Altså, når sneen kommer, alle de der små ting, der forstyrrer, hele billedet bliver meget enklere. Ja. Og stille og roligt, så det, sne, det kan være rigtig pænt. Så det er faktisk også taget ned ved Ådalen, der hvor vi bor. Ja. Og den der, det er jo vi tommer op, det er den der gamle band, som går fra ned til Assens sukkerfabrik. Der er jo været nedlagt lang tid. Og det er bare så et stykke der, hvor det var sådan lidt tåget. Og jeg synes, det var sådan ligesom lidt spændende, for man ikke kunne se slutte på det. Ja, det forsvinder i disen. Ja. Og her har vi sådan en sommerfugl. Ja. Efter senere skulle det være Danmarks national sommerfugl. Ja. Nellens takvinge. Ja. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Jeg er faktisk meget fascineret også af blomster. Ja. Det til venstre, det er en asiatisk lotusblomst hedder den. Ja, lotus. Ja, det er en lotus. Det er en asiatisk lotus, og den er blå. Og det hvide, det er fra haven. Det er en silkepion. Ja. Og de to billeder til højre, det er også sådan et eksperiment, jeg har lavet. Det er dahliablomster. Ja. Jeg kørte hjem fra... Det er dem, vi kalder georginer. Georginer, ja. Ja. Jeg kørte hjem fra fotomøde i Forborg, så kom jeg forbi sådan en plukselmark, hvor man kan plukke og så betale. Ja. Og så købte jeg en hel masse af de her dahlier eller georginer. Ja. Og så jeg, næste dag, så klippede jeg alle hunder af dem, og så lagde jeg dem i et stort fad. Mm. Og så var jeg ned og købte 2 liter solsikkeolie, og så hældte solsikkeolie over alle blomsterne, for jeg tænkte, nu vil jeg lige se, om de kunne få dem sådan lidt gennemsigtige, eller hvordan det blev over tid. Ja. Og så stod de ude i haven under et halvt dag. En 14 dages tid. Jeg var ude hver dag og kigge og flytte på lidt og sådan, og tog hund og sådan bild af. Mange ting, når de formultner eller når de visner, de kan være rigtig, rigtig smuk i den proces. Ja. Ja, er jo smuk. Og så er der lige derovre. Ja, det var den julekaktusblomst, som har kommet ned under isen i vandbassinet. Mm. Jeg lagde den ud for at se, hvordan det blev. Og det er sådan nogle eksperimenter, går at lave. Ja. Jamen, det var da en flot gennemgang.
Tak, Lars. Tak. Så om det er kunst eller ej, det ved jeg ikke, men jeg kan huske, at det var, de spurgte engang en fransk kendt billedkunstner, om han kunne sige, hvad god kunst er. Så siger han, det kan jeg da sagtens, det er meget nemt, siger han. For mig findes det kun to slags kunst. Det jeg kan lide, og det jeg ikke kan lide. Og sådan er det.